begynder vi. Så hej. Vi skal spille lidt combat sammen med Julian. Ja, og Bjørn. Det er mig. Ja, du bliver over. Lige i beskrivelsen. Au. Lige facet, mand. Oh yeah. Ja, du kan åbne en kasse. Dig for dig. Dig for dig. Var det det, du sagde? Jeg sagde dejligt for dig. Nej, jeg tror det er dig for dig. Det er ligegyldigt. Ah, nej. Han har weapon skill der. Au. Du døde stadigvæk. Ja, men jeg er ret rusten. Ja, det er lang tid, jeg spiller. Ja, vi er alle sammen rustne. Er det ikke rigtigt, Julian? Du er også rusten. Julian? Julian, du filmer? Ja, det er ikke rigtigt, du er også rusten lige nu. Nå, den er mega sej, den her. Shit. Hvor står han? Ja, det giver jeg dig helt ret i. Au. Round start. Hvor meget HP har du? Julian. Oh my god. Ja. Round start. Vi er til gengæld også kun free. Jamen, jeg er sådan noget. Ja. Oh my god, så tager du killet. Det var sgu da mig, der startede med det. Ja. Nej, han har jo heller aldrig prøvet. Så det er nok. Hvad? No! Julian?